Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der har jeg Mathias, min lillebror, med, og det er fordi vi skal lave Ice Cube Challenge, som jeg har, altså den her idé har jeg er blevet inspireret af Rasmus Brohave og Armin. Og jeg tænkte det kunne være mega sjovt. Det går ud på at jeg skal have 5 isterninger i munden, og så stiller han mig nogle spørgsmål. Og hvis jeg så svarer rigtigt på et af spørgsmålene, så må jeg spille en isterning ud. Den her, skål her. Og hvis jeg ikke så rigtigt, så skal jeg nok holde en isterning i munden. Og det er pissekoldt, tror jeg. Jeg ved faktisk ikke, jeg har det prøvet før. Så vi skal bare begynde. Okay, Frederik. Hvor mange ben har en edderkop? Rigtigt. Hvor gammel var jeg, da jeg lavede min første baglænder? Nej, 5 år. Hvad hedder det dyr, som kun har én pukkel? En kapagode. Nej, forkert, det er en dromedar. Hvad er dyrenes konge? Ja, det er rigtigt. Min yndlingsfrugt, er det jordbær, kirsebær eller mango? Kirsebær, mango. Kirsebær. Rigtigt. Fuck, det var koldt. Ja, Mathias, så er det din tur nu. Jeg finder lige nogle nye isterninger. Så der kommer lige en film af en fisk. Så er det jo Mathias, der skal have nogle isterninger ind i munden. Så ja. Mathias, vær så god at tage dem ind i munden. Ja, det er godt, Mathias. Så skal nej, jeg skal kun forkert. Godt nok. Nu kommer jeg ind, og det er nogen, der kan lige finde spørgsmål. Der. Mathias, hvor gammel var jeg, da jeg startede min første YouTube-kanal? Var jeg 10, 11 eller 13? Siger du? 11? 11? Nå, 11, ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Husk på det nu. Ja, ikke dem alle sammen. Ja. Hvilken kendt sanger blev kendt på YouTube? Hundku. Jeg kan sige, det er en mand. Christoffer. Han var ikke særlig gammel. Men er det dit endelige svar? Jo. Det er desværre forkert. Yes, hvor gammel var Messi, da han startede på Barcelona? 13 år. Siger du? 13 år. 13 år? Ja. Jamen, du får lige nogle valgmuligheder. 11, 12 eller 13? 13 år. 12? 13. Nå, 13, det er jo det er rigtigt. Hvilken YouTuber blev jeg inspireret mig til at blive YouTuber? Var det Armin? Var det Novoplego? Eller var det Rasmus Brohave? Armin. Det er desværre forkert. Det rigtige svar var Rasmus Brohave. Hvor mange videoer har jeg lagt op eksklusivt den her? På min nye kanal. På den her kanal. Er det 6, 7 eller 10? 6. 7? 6. Nå, 6. Det er rigtigt. Det er korrekt. Ja, I er ikke ret store med mig. Men bare sådan en lille mikroskopisk ind i munden. Nå, jamen det var den Cube Challenge. Jeg tror faktisk. Jeg har ikke rigtig mere. Nej, det er også bare i år. Ved du hvad? Det var den. Tusind tak for at I var med. Og smid et like, hvis I kunne lide de her videoer. Hvis vi skal have Mathias med igen i en anden video, så må I smide et like eller kommentere. Kommentere. Subscribe, hvis I vil se mig i fremtiden. Tusind tak for at I var med. Og jeg håber, vi ses i min næste video. Hej!